bare sætte bag. Ja, 7 var den første. Ja, 10'er. Yes. Hold kæft, det var flot, Iben. Kom derud. Sådan der, Iben. Ja, ja. Den sidder lige, Ja. Sikker på, at du ikke er gået til det før? sidder lige i panden. Af derovre. Det er Jeg sgu har godt. skudt med luftpistol i gang.